Lydvandringer ved Vadehavet er en undersøgelse af betydning for, hvad der kan ske, når vi udvider vores forståelse for lyden. Mit navn er Simon Vogt, og jeg er musiker, og jeg beskæftiger mig med, hvordan lyd påvirker vores og andres væseners liv. Mange folk er slet ikke klar over, hvor meget information der ligger i lyd, og hvor meget det påvirker os i det daglige liv. Vi opfanger lydsvingninger inden for og også uden for vores høreområde, som har stor indflydelse på vores fysiske, men også psykiske velbefindende. Både kunst- og naturoplevelser har den påvirkning på os at sætte os i en følelse af forundring. Og hørelsen, som menneskets først udviklede sans, er et udmærket redskab til at blive forundret. En lydvandring er en guided tur, hvor intet bliver forklaret, men snarere oplevet i fællesskab med andre og i stilhed. På en og den samme tid er det en meget enkelt og også kompleks koncept. Fordi du har allerede alle færdigheder, du har brug for at kunne deltage, men der er mulighed for, at du oplever verden på en helt ny måde. Vores målgruppe er alle mellem 4. klassetrin op til pensionistalder. Under lydvandringerne opstår der en særlig bevidsthed i dig, for dig selv, men også for de andre, når I går i stilhed. Og det er noget specielt, når du får at vide, at du skal nedbryde dine filtre, som du ellers har for dine omgivelser, og være helt åben i din tilgang til lyden. En lydvandring giver dig mulighed for at iagttage verden, uden at du skal dømme eller vurdere, hvad der foregår. Du kan bare være der. Lydvandringer adskiller sig også fra mindfulness-aktiviteter eller yoga, på den måde, at de redskaber, du lærer på en lydvandring, kan du anvende hele tiden og hver dag i hvert minut. I samarbejde med en masse kreative folk udvikler vi lydvandringer og lytteworkshopper i alle 4 Vadehavs kommuner: Esbjerg, Fanø, Tønder og Varde. Jeg hedder Jon Hoff, og jeg er danser og koreograf. Menneskets behov for stilhed og menneskets behov for støj har været et emne, som jeg synes, vi har bouncet imellem hinanden de sidste par år. Også udfordret hinanden lidt, tror jeg, omkring vores forskellige forhold til, hvad et menneske har behov for. Og jeg tror, det er det, der har sparket arbejdet i gang, at vi faktisk har nogle konfrontationer i det emne, som gør, at det er et interessant samarbejde. Da Simon nævnte det omkring lyd og lydvandring, så var jeg meget på det af kontrasten til stilheden, som Simon har søgt meget i noget af hans arbejde. Synes jeg, støjen var vigtig at få ind som begreb også, som stimulering og som man kan sige, noget, der er givende og ikke noget, der skal fravælges nødvendigvis. Men også forståelsen af de to ting ikke altid er modsætninger. Det synes jeg var spændende, så derfor følte jeg, at vi udfordrede hinanden lidt og prøvede at sådan spare. Generelt er det noget, der har optaget mig meget, det at bruge ørerne som danser. Jeg har altid haft en forestilling omkring, at danseren skal lytte til noget musik, når man danser. Det er en meget sådan klassisk forestilling omkring, som stammer fra ballet og hip-hop, at dansen foregår til en slags akkompagnerende musik. Men sådan den deciderende, teknik bag lytten, synes jeg først er noget, jeg har begyndt at arbejde med de seneste par år. Og forstå, hvordan det at lytte som danser kan give en meget stærk sådan, grounding og en meget stærk sådan, tilstedeværelse på scenen. Så jeg synes, det er et spændende emne, det at lytte. For mig har det Simons projekt om lyd mere været også et projekt omkring kontrasterne omkring det lyd, man hører, men også det lyd, der ligesom er en form for indre
indre lyd, og jeg synes, det er spændende at se på den, hvad kan man sige, den træningsdelen af det at forstå indre og ydre, altså hvordan du, for eksempel hvis du træner dans, så har du enormt meget, du arbejder enormt meget med din krop på et eller andet plan og et niveau, som jeg vil sige kunne virke enormt støjende, for ligesom at kunne få din krop til at præstere. Det som kræves i visse professionelle danseteknikker. Men det udtryk, der kommer ud af det, er tit meget, meget rent og meget harmonisk og lydløst, men den kontrast, der ligger i det indre i forhold til det ydre, det synes jeg er en spændende del af vores arbejde omkring lyd og så stilhed og støj, som vores emne kommer til at hedde. My name is Carolyn Goodwin. I'm a musician, improviser, and I was asked by Simon to co-lead one of the sound walks on Fainur. We probably don't realize how much work we have to do in our everyday lives to organize sound in such a way that we don't become overwhelmed. Whenever we're in any situation in a room, maybe focusing on somebody speaking to us, we're actually naturally filtering out a lot. So we're actually kind of working, we're kind of actively organizing sounds. And I think these sound walks are actually more of a chance of not working, not working to filter, but more being and then letting all of the sounds kind of meet us in a way. So I think in that sense, it's more about letting go of how we listen on a daily basis and kind of, being open to perceiving a little bit more in a non-trying sort of way, if that makes sense. En ting, jeg er rigtig begejstret for på lydvandringer, er, at det giver en mulighed for at blive forundret. At gå i en tilstand af tidsløshed og blive ens med omverdenen og med de andre mennesker måske også. Mit største ønske med lydvandringerne er at øge bevidstheden for hørelsen og på den måde skærpe opmærksomheden for vores lydlandskab og eventuelt påvirke det positivt.